Velkommen til Medieskolernes lille video-informationsmøde, som vi besluttede at lave efter vores ordinære informationsmøde i fredags, som et supplement. Hvis I skal have en lille genopfrisker på det, så er det også til alle dem, som ikke havde mulighed for at dukke op i fredags, fredag den 1. oktober. Jeg vil prøve på at give en lille fortælling om, hvad der sker her i foråret 2022 på fotografdelen af det. Og jeg hedder Gunnar Byskov og er studieleder på fotografuddannelsen. Så jeg vil lige bruge cirka en halv times tid på at gennemgå, hvad der måtte være af relevante ting at fortælle om med det. Hvis der skulle være bagefter noget som helst, som I synes, I har lyst til at spørge om mere, eller ikke synes, I fik ordentligt svar på, så må I aldrig tøve med at ringe eller skrive, og så vil vi glædeligt komme og spørge om det. Jeg vil gerne starte med at vise jer et billede, som er fra lørdag den 2. oktober. Og det er et billede af Svendeprøveholdet, som I kan se fra 1985. Og det er der den gode grund til, at vi har her en gruppe af folk, som blev uddannet for 36 år siden. Og det er tydeligt, at af dem er der kun to, som ikke umiddelbart kom til at arbejde med fotograffaget bagefter. Resten af det, de har haft en årlang karriere med at arbejde med deres fag, og en del af dem arbejder stadigvæk med det. Nogle stykker er faktisk pensioneret efterhånden, og andre af dem har så arbejdet med det i 20 og 30 år, og så laver de så noget andet sådan her til sidst i slutningen på deres karriere. Det vil sige, at de altså i kraft af den uddannelse, de fik dengang, har været i stand til at skaffe sig et levebrød, en indtægt hele livet igennem, og har fået sig en stor faglig karriere. Det er vigtigt for mig at sige det, fordi rygtet går ofte på, at man ikke kan leve at være fotograf i dag. Det kan helt klart afvises, og det jeg gerne vil afvise ved hjælp af det her eksempel. Der er eksempler fra alle årgangene, vi følger meget grundigt med i, hvad årgangene laver, og det er det samme billede, vi har alle steder. Det er altså langt det meste af det. Så derfor, tag en uddannelse som fotograf. Det starter her. Og hvis I overhovedet har mod på at prøve kræfter med det, så skal I ikke holde jer tilbage. Det vil jeg prøve på at argumentere for. Men en vigtig pointe er jo altså, at det er en levebrugsuddannelse. Det er, vi satser hårdt på at lære dem, der går på skolen, og begå sig i faget. Og have det mindset, der består i, at fokus ligger på at gå ud og skabe værdi for kunder, sådan så man laver noget for dem, som de er indstillet på at betale jer for, sådan så man altså kan komme til at få en indtjening og netop et levebrød af det. Der findes masser af større eller kortere kurser, og der findes forskellige kunstfotoforløb, og dem har vi stor respekt for. Men vi satser altså meget på det, der måtte være kommercielt i den bredeste forstand af det. Men det er en lille branche, og det er bare i forhold til, hvor meget den faktisk fylder, så er det vigtigt at sige, at den altså er. Den er ikke så stor, så det er ikke i tusindvis af fotografer, der er, men det er altså skil i 100, der er det, og der er masser af firmaer, så der er gode muligheder for at komme til det, og der er plads til flere. Det er givende, det er lidt hårdt, men det er primært givende, men det er altså også vildt sjovt, og det står vi gerne på mål for. Det er fedt at være fotograf, det er fedt at uddanne sig til fotograf, det er fedt at gå på skolen og lære det. Jeg vil gerne sige lidt om fagfotografuddannelsen sådan som helhed, så jeg får lidt overblik over det. Noget af det ved I sikkert i forvejen, men nu får sådan lige en lille genopfrisker af det. Hvis man kommer fra 9. klasse, så kan man vælge GF1. Det er ikke et forløb, vi har, så det må man gøre der, hvor man bor. Så jeg vil gå direkte til det, der hedder grundforløb 2 på den her, som altså er betragtet som en forskole til fotografuddannelsen. Og en nødvendig forskole, for man skal have afklaret sit grundforløb for at kunne indgå en uddannelsesaftale og komme videre på hovedforløbet. Der er nogle misforståelser omkring det, som jeg gerne lige vil skynde mig at afklare. Indimellem, eller ret jævnligt faktisk, desværre støder vi på nogen, der mener, at man skal have en uddannelsesaftale for at komme ind på skolen. Sådan er det ikke. Det er sådan, at hvis man har en uddannelsesaftale, hvad der er meget, meget, meget få, der har, så er man sikker på at komme ind. Men hvis man ikke har en uddannelsesaftale, så kan man altså søge ind på en af de 32 kvotepladser, som vi har her i foråret.
Og så har vi igen 32 eller 33, rettere sagt, i efteråret 22, fordi vi har 65 pladser i 2022, og det er altså til dem, der ikke har en uddannelsesaftale. Men som nævnt, vi har måske kun en eller to om året, der har det. Så hvis I vil tage chancen for at komme ind og starte en fotografuddannelse, så skal I starte med at søge ind på grundforløbet. Det er simpelthen slusen ind i det. Til gengæld så går bommen jo ned efter grundforløbet, så kommer man ikke videre på hovedforløbet, hvis ikke man har en uddannelsesaftale. Og jeg plejer at sige det sådan lidt kægt sådan, at hvis ikke man kan tåle at tabe, så skal man ikke spille. Så hvis ikke I vil løbe risikoen for, at I måske ikke får en uddannelsesaftale alligevel, så skal I ikke søge ind på grundforløbet. Men til gengæld så har I ingen chance, hvis ikke I gør det. Så jeg synes, hvis I overhovedet har lysten og modet på at tage en fotografuddannelse, så skal I selvfølgelig søge ind på grundforløbet og prøve kræfter med det. Det er 20 uger, som man satser på det. Hvis der så skulle ske det, at man ikke kommer videre, så har man dog lært så meget, at man får fornøjelse af det. Og hvis I bliver afklaret med jer selv på, at I gerne vil have en uddannelsesaftale bagefter, så er det bare så går jagten ind. Og når I så har fået aftalen, det vil altså i Danmark eller i udlandet, så varer uddannelsen, som I kan se på skemaet her, 4 år. Og i de 4 år, der er der sådan ideelt set 3 praktikperioder af et års varighed, og så er der 4 skoleophold, der ligger sådan spredt hen over det. Og det er en fuldstændig blændende måde at blive uddannet på. Man får et intensivt input på skolen i de 15 uger. Så har man rigtig meget lyst til at komme ud og arbejde med faget i et år og se, hvad er det, man laver derude. Og så tilbage på skolen og lære noget mere, og så tilbage og vise, nu se, hvor jeg har lært. Og så specialiserer man sig mere og mere og bliver dygtigere og dygtigere og får mere og mere komplicerede udfordringer på skolen og mere og mere komplicerede opgaver ude i virksomheden, inden man så til sidst slutter af med svendeprøven, som består i, at man kommer og præsenterer sin portfolio på 25 billeder og laver noget digitalt projekt og en svendeprøvefest og en storformatsprint og sådan noget. Det var alt sammen 4 år, og det kan være kortere, hvis man er over 25, men det er sjældent set, fordi de fleste synes, at de 4 år, det er faktisk den tid, det tager at begynde at mestre faget, så man kan komme til at leve af det bagefter. Så det er den måde, vi kører det på. Og de 4-4,5 år er der mange, der bemærker, de synes, at det er der lang tid, lige så lang tid, som at næsten blive kandidat på universitetet. Ja, det er rigtigt nok, men det hænger også sammen med, at det faktisk er rigtig svært, og det er et kompliceret fag. Og jeg kender ikke nogen, der synes, når man er i gang med det, at det er for lang tid. Fordi de ved godt, at det er det, der skal til for at få det til at folde sig ud, så man mestrer faget undervejs. Husk på, at det der ideen med at være fagfotograf, det er, at man kan beherske hvilken som helst opgave, der lige måtte være. Som man ringer ind og siger, man kan ikke bare specialisere sig i en lille bit ting, man skal kunne. Alting, det vil altså arkitektur, eller personer, eller packs, eller lifestyle, eller video, whatever, det lærer man alt sammen. Det skal man, og hvis en kunde ringer og siger, at jeg har brug for det, så laver man det. Så længere er den ikke rigtig. Det vigtigste omkring grundforløbet, der var de 20 uger, som vi har med at gøre, det er, at det tager, og det går lige hurtigt igen, for det meste 4,5 år alt i alt. Starter man den 24. januar til den 24. juni her i foråret. Ingen vinterferie, men vi holder dog påskeferie. Grundforløbet det er på SU, undtagen hvis man skulle være så helt usandsynligt heldig, at man altså har en uddannelsesaftale, så får man løn, men ellers så er det på SU. Og det er ungdoms-SU, så skulle det være sådan, at man har brugt sine klip på videregående uddannelse, så har man altså en frisk pose at tage af. Den barske virkelighed det er, uden praktikplads, ingen uddannelse, men praktikpladserne kan altså være over hele verden, selvom langt de fleste er i Danmark, men altså Norge, Sverige, Finland bliver også udlandet. Tyskland, Australien, whatever, kan det lade sig gøre, men de skal indstille på at kunne sproget. Og selvom der er nogle tilskudsmuligheder til det, man får for eksempel rejsen til og fra betalt, man får noget støtte til huslejen, så er der ingen aftale om, hvad man skal have i løn. Så man må forhandle løn med den pågældende mester, der man kommer frem, og det kan godt være lidt svært. I udlandet, der betaler man ikke helt så meget, som man gør i Danmark nemlig.
formelt set nogle virkelig formelle ting. 0-2 i dansk og matematik for at komme ind, og dansk og engelsk på en niveau, det svarer til 10. klasse for at komme ud. Og det vil sige, at hvis man har 10. klasse med dansk og engelsk og har bestået det, eller gymnasiet, eller videregående uddannelse, whatever, så får man merit for det, og det får næsten alle vores elever. Vi har ikke ret mange, som kommer ind uden at have mindst 10. klasse. Og så indgår der altså også obligatorisk førstehjælp og brandbekæmpelse. Og det er et længere kursus end det til kørekortet, så selvom man har haft kørekortundervisning i det, så er det altså ikke meritgivende. Man skal have haft mere af det. Ja, men det, der sker undervejs her i foråret, det er selvfølgelig det, der er rigtig interessant. Det er, at vi starter med betjeningslære og billedperception. Betjeningslære skal forstås sådan, at man kigger på, hvad er et digitalt billede for noget? Hvordan fungerer et kamera? Hvad er ISO, blinde og lukker? Hvordan spiller det sammen? Og hvordan skal man behandle sådan et digitalt billede? Og billedperceptionsdelen, det kan man sige, det er et andet ord for billedæstetik. Hvordan er det, man i det hele taget opfatter et billede? Hvordan ser man et billede? Hvordan læser man det? Og hvordan oparbejder man et sprog omkring det at se på billeder? Så arbejder vi med digital billedbehandling og workflow. Naturligvis det er en gennemgang af de to mest brugte programmer, som vi bruger. Det er Capture One, som vi bruger til udpakning af vores RAW-filer, og det er Photoshop, som vi bruger til billedbehandling i det hele taget. Capture One er de facto standard ude i virksomhederne, så det vil være en forudsætning, at man kan det. Så har vi en studietur til Berlin, og når der står, det 3.000 kroner, det er lige for at nævne, at principielt er uddannelse på medieskolerne jo gratis, men vi opkræver altså et beløb på 3.000 kroner, der dækker studieture og en personlig harddisk, som vi får, og printmaterialer sådan i det hele taget. Så det er sådan et engangsbeløb, der dækker de dele af det. Ellers alt andet, det er gratis. Fotograf betyder jo lystegner, så hvis jeg sådan skal være lidt drillende, kan vi sige, at kamera, det er ikke så interessant, men lyset er, så vi lægger meget vægt på, at man får den grundlæggende oplevelse af, hvad et vigtigt lys er, og hvordan man skal lave det. Så man altså får lært at lægge et grundlæggende lys på portrætter, på mennesker, og man får lært at lægge det på nogle spejlende emner, nogle transparente emner, nogle strukturelle emner, så man ligesom kan gå ud til en mester bagefter og sige, jeg har altså lidt styr på det grundlæggende i det. Lyslægning, det er en udlært reklamefotograf, som tager sig af det. Han har været udlært i næsten 30 år til næste år, så han har en god rutine. Vi bruger fagfolk alene til undervisningen her. Tilsvarende til pressefoto, det er en udlært pressefotograf, som tager sig af det og fortæller om, hvordan pressefoto i bredere forstand, det fortællende billede, hvordan man bygger reportage op, og hvordan billedet bruges dokumentarisk. Så der har vi et kommunikationsprojekt, som dækker over, man får en periode, hvor man får nogle opgaver, som ligner noget, som kunne være virkeligheden for en fotografvirksomhed ude i den store verden. Det kan være arkitekturopgave, det kan være en reklameoptagelse eller flere reklameoptagelser, det kan være portrætter, det kan være fortællende opgaver, det kan være informationsvideoer. Det forandrer sig lidt fra gang til gang, men det er alt sammen relevante opgaver, som man altså kunne have derude. Når man kommer så langt med det, så vil vi gerne se, hvem er I som fotografer, og så har vi et forløb, som hedder personlig fotografi, hvor man altså laver de billeder, som man gerne vil rette sig lidt efter, som man selv synes er vildt fantastiske, og som kan bruges til den portfolio, som man skal bruge til at søge læreplads med bagefter, og som man også går til eksamen i. Undervejs, når vi kommer så langt hen, så lægger vi en strategi for praktikpladssøgning. Vi ved, at det ikke er alle, der umiddelbart bagefter går ud og søger praktikpladser. Nogle vil læse videre et andet sted, og nogle vil ud og rejse i stedet for, og nogle vil lige holde en lille pause til at arbejde lidt, og nogle vil prøve på at komme ind på videregående uddannelser. Så der er mange forskellige variationer af det, men de af jer, der så er klar til at søge praktikpladser umiddelbart efter forløbet, dem lægger vi så en plan for at finde ud af, hvad er jeres interesser, og hvad er jeres geografiske råderum? Altså, kan I være i Odense, Esbjerg, Haderslev, Skagen? Hvor kan I være? Og hvad er der af muligheder i de forskellige steder? Så det laver vi altså en plan for mere. Og så kommer så til sidst grundforløbsprojektet, som egentlig er en kommunikationsopgave, hvor I skal gøre det tydeligt for os, at I har styr på alt det banale, eller basale, inden for
fotografisk teknik og lyslægning og billedæstetik og vise jeres portfolio. Derover indgår der førstehjælp og brand, og der indgår også nogle forelæsninger i billedets historie undervejs med det, og måske skal vi afklare nogen med dansk og engelsk på en niveau, hvis ikke I har det. Indimellem er der enkelte, som har det, og det finder vi ud af så undervejs, hvordan vi gør det. Det er sådan forløbet af de 20 uger, og jeg siger bare, at det går ligesom i et sus, fordi det går altså pludselig stærkt, når man er midt i det, men vi har altså 20 uger til at komme igennem alt det her, og gøre jer kvalificeret til at komme ud af og arbejde med at lave, eller med at søge praktikplads bagefter, så jeg ligesom kan være klar til at overbevise en mester om, at det er lige præcis jer, der skal bruges til at være elev derude. Ja, videre. Vi har et samarbejde med Asmild Kloster Landbrugsskole, og det skolehjem kan man mulighed for at bo på dernede til en fornuftig pris. Dem, der bor der, kan jeg sige, det er nogen, som har mindst 5 kvarters transport fra, man står ved sit dørtrin derhjemme, til man rammer skolen om morgenen. Hvis det tager mere end 5 kvarter med tog og bus, så er man berettiget til et tilskud, der gør, at man kan bo der for 560 kroner, måske 567 kroner lige deromkring, om ugen for kost og logi. Og det foregår på dobbeltværelser, og skolen ligger lige i nærheden. Man kan tage en bus, man kan cykle, eller man kan, som også nogen gør, man kan gå, eller tage på løbehjul, eller hvad man ellers finder på. Og det er altså en ret stor landbrugsskole med mange nybyggede faciliteter, med et træningsrum og afslappningsrum og den slags ting. Så det fungerer. Så er der lige et par hurtige stikord om alt det andet. SU. Det er SU-berettiget, som nævnt, så er det ungdoms-SU, så man kan altså simpelthen søge, selvom man har brugt alle sine klip på videregående uddannelse. Det er en frisk pulje, man tager af, og man kan søge en måned før skolen starter. Man kan blive voksen lærling, hvis man er over 25, men det er ikke en ret, man har. Det er en mulighed, der ligger der. Og fotograferne synes, det er sjovest, hvis man kan få et tilskud til det. Hvis man er over 25 og ikke har en uddannelse i forvejen, der kommer fra ledighed, så kan man få et tilskud på 45 kroner i timen i hele læretiden, og så, selvom man så skal have 20.000 i løn om måneden, så falder udgiften for mester til 13.000, og det er jo en god løsning for både lærestedet og for jer. Men det er altså ikke en ret, det er en mulighed. Udlandet kan som nævnt bruges, hele udlandet kan bruges, men vær indstillet på, at man skal altså kunne noget sprog for at gøre det. Man kan ikke bare forventer at tage til Spanien, og så, fordi det er et fedt sted at være, og så klarer sig der, men så skal man kun noget spansk, så man kan tage en telefon. Og det gør sig gældende de steder. Det gør betyder selvfølgelig, at mange sigter mest efter engelsksprogede områder, men USA er udelukket, man får ikke arbejdstilladelse til det, og England er måske blevet lidt mere kompliceret efter Brexit, og så er der måske Australien tilbage, som er en mulighed, New Zealand, og så Holland, som ligesom Danmark, det er faktor af to sprog, så det kunne måske lige gå, men ellers ville det være godt at kunne noget tysk, eller fransk, eller spansk, eller hvad det ellers måtte være. Andre uddannelsesmuligheder, som vi støder på, det er, at vi har altid nogen, der søger ind på fuldtidsjournalistuddannelsen bagefter, og det støtter vi også meget gerne. Den ligger jo på DMJX i Aarhus, og der er altid nogen fra vores grundforløb, som bliver optaget derude, og det er vi stolte af. Og vi støtter det gerne, hvis det skulle være den vej, vi gerne vil. Ellers laver vi studievejledning undervejs, fordi vores mål er altså netop, at I kommer videre på en eller anden måde. Det skal vi nok hjælpe jer til så godt som muligt. Ungdomskort kan I jo få, hvis I er... jeg mener mere, at man skal være under 30, I stand corrected, men jeg mener, at man skal være under 30, så kan man få et ungdomskort til 350 kroner i regionen, man kan køre frit. Det er, hvis man ikke bor på skolehjemmet. Hvis man skal pendle for eksempel fra Aarhus til Viborg, så kan man få et ungdomskort, der dækker det. Vores mødetider er noget, som folk altid er meget interesseret i. Det er I sikkert også. Det er, vi møder 8:45 om morgenen og slutter klokken 3:30 om eftermiddagen. Vi skal garantere, at I har 27 klokketimers undervisning, og det har I. Og vi holder lidt smule tidligere om fredagen, fordi vi har altid en del elever, som skal rejse langt, og det tilgodeser vi på den måde. Altså 8:45 til 3:30 som udgangspunkt, og det er kort om fredagen. Fester, det har vi. Vi har en festgruppe, som
et elevråd, som tager sig lidt af det, men altså, I skal ikke vælge os for festernes skyld. Der kan man gå på gymnasiet, hvis man skal ligesom have vilde fester. Vi har fester, og de er efter sigende også ganske gode, men vi har ikke så mange af dem, som vi har på gymnasierne. Men det er sjovt, at vi har nogen, der kommer nogen til de forskellige højtider, fastelavn og Halloween, og hvornår ellers man kan finde på, at der sker et eller andet sjovt, og så bare nogle lyse fester og temafester undervejs. Men det er ikke det, vi gør mest i, men de er der. Hvad kan man så blive? Måske lige så interessant for det. Den vigtige er, det er selvfølgelig, at man kan blive fagfotograf, som er den hele uddannelse på de 4,5 år, hvor man altså faktisk kommer til at beherske faget sådan totalt, både med faste billeder og med levende billeder. Det er klart, at man kan ikke levende billeder på det niveau, som en film- og tv-medarbejder kan, men man kan nok til, at man kan levere billeder til faget, hvor det efterhånden er det blevet sådan, at det forventes, at man også er i stand til at levere et videoprogram til det. Så fagfotograf, det er sådan set dem, vi har flest af, og det er som sagt, kernen i det, vi laver. Men man kan altså også blive photoshopper. Vi har lavet nogle individuelt tilrettelagte uddannelser, som bare varer 2 år. Og en af dem har vi 3 af. En af dem det er photoshopperen, som vi kalder vores billedbehandler. Så hvis I ender med at synes, at det er helt vildt spændende at være billedbehandler, så er det muligt at få en læreplads på 2 års varighed, hvor de 20 uger er på skole. Og så arbejder man altså med billedbehandling og kan arbejde med det bagefter. Tilsvarende har vi lavet en 2-årig uddannelse i samarbejde med nogle boligfirmaer, så man kan blive boligfotograf. Det er en meget stor branche, hvor der er et par hundrede fotografer, der arbejder med at tage billeder af boliger, og de klarer sig fint, skal jeg hilse at sige. Så det kan man altså også blive. Vi har samarbejde med i øjeblikket med 2 af de store firmaer og sat sig på at få samarbejde med flere af dem. Så det kan man altså godt blive. Og endelig har vi tilsvarende en uddannelse som skolefotograf, som er lavet sådan, at man hovedsageligt er på skole om foråret, og så arbejder man om efteråret, hvor højsæsonen jo er. Så der får man altså faktisk hovedforløb 1 og 2 fra fagfotografuddannelsen, og så kan man jo eventuelt, dels bliver man stærkt kvalificeret til at være skolefotograf, og dels så kan man altså også, om man vil, satse på at tage hele uddannelsen bagefter ved at skaffe sig en læreplads af 2 eller 3 års varighed bagefter med den bagage, man så har med. Så det kan man så også blive inden for vores system. Praktikstederne. Jeg vil godt lige fortælle lidt om, hvad praktikstederne består af. De ligger jo spredt rundt over hele landet. Og som I kan forstå på det, også udlandet. Jeg kan bare lige give nogle eksempler på, hvad det egentlig består af med de praktiksteder. Det er jo, kernen i det, fordi den længst største del af tiden i uddannelsen er man jo på praktikstederne, og det samarbejde, vi har med praktikstederne, er forbilledeligt, og den vekselvirkning, der netop er mellem skoler og praktik, er sådan set kernen i det. Så vi har et tæt forhold til den del af branchen, som er praktikstederne, og det er så heldigt, at man kan sige, at de fleste af dem, der arbejder derude, dem har vi selv uddannet, så vi kender dem og ved, hvad de står for og hjælper gerne til. Praktikstederne, en del af dem er selvfølgelig portrætfotograferne, som de har ikke den store volumen i deres elevtal, men de findes derude, og jeg vil meget gerne slå et slag for, at der kom flere læresteder på den måde, fordi altså, det er et stort fag med et meget stort vækstpotentiale i, uanset om det så er gamle mænd med slik, eller det er 3 søstre, som skal bruge et billede til deres forældres sølvbryllup. Eller som her, hvor jeg sidder og ser ualmindelig vel tilpas ud, hvad jeg faktisk også er, sammen med 6 af vores norske fotografelever. Faktisk er der 7, fordi Evelyns billede hænger bagved. Hun kunne bare ikke selv være til stede, og alle de diplomer, det står med, det er diplomer, de har fået i den norske landskonkurrence, fordi de klarer sig rigtig, rigtig godt. Og de sidste 6 år, der har
årets fotografelev i Norge været en, der går på medieskolerne, og det er altså blandt andet blandt de elever, der står der bagved, som bliver stærkt præmieret. Og ellers så tager man også billeder af kendte. Det vil altså Torkel Simonsen eller Jørgen Leth. Der er masser af muligheder. Hvis læg mærke til, hvor mange personbilleder, eller om man vil, portrætbilleder, der bliver taget hele tiden. Det er virkelig, virkelig meget. Der er du et umiddeligt behov for portrætbilleder. I spidsen er måske Per Morten Abrahamsen, som har fået lov til at fotografere dronningen. Det er times ikke ret mange, men han fik altså lov til det, og Morten er uddannet fagfotograf, ligesom alle andre fra vores skole af. Reklamefotograferne er dem, der er flest af det her. Det er sådan et billede af Studie 1-2 i Herning. Og det er dem, der leverer skal man sige, de store mængde praktikpladser. De har en løbende aktivitet og et stort behov for det. Billeder fra in-house i Horsens, et typisk fotografisk studie, hvor der kan bygges mange, mange forskellige ting op, og hvor der kan ske rigtig, rigtig meget. Og de har altså, som I kan se, både afdelinger i Horsens og i København, og de har en filmafdeling. Det er lidt specielt for dem, at de tager faktisk også billeder af private, men ellers er de fleste, de retter sig mod virksomheder, og de tager altså mange virksomheder. De tager mange elever. Derover så ser vi en meget stor vækst i in-house-fotografi, og det er altså produktionsfirmaer, designfirmaer, som ansætter fotografer. Og det er et meget stort vækstområde, og det er noget, som vi er meget begejstrede for, fordi det giver store muligheder for fotograferne til at få indflydelse på det, de skal lave arbejde med. De får lov til at udvikle faget af sig selv, og kommer, som vi kan se, de kommer til at lave mere og mere og flere og flere spændende opgaver. Og det her, det er, som I kan se, det er fra DK Company, som både har en afdeling i IKAST og i Vejle, og de tager også elever, og de har ansat fotografer, og der kommer flere og flere til. Tilsvarende firma Trendsim, der ligger i Gedved ved Horsens, de har nu ansat 4 fotografer, og hvis jeg skulle pege på bestseller, som I sikkert kender, som dem, der har en masse underbrands, Veomoda, Jack & Jones, Only, Name It, Pieces, Villa osv. Jeg gætter på, at de har 30 fotografer ansat internt. Og Søsterne Gren har fotografer, og Pantorama har fotografer. Flere og flere firmaer ansætter deres egen fotograf, og det var ikke længe, så ansætter de også elever. Så det er et stort vækstpotentiale at arbejde de steder. Aalborg Sygehus har haft elev. Det dækker over hele den gruppe, vi kalder institutionsfotografer. Og sygehusene, selvom de ikke har så mange elever lige i øjeblikket, så er der altså en del fotografer på forskellige sygehuse, så det kunne være en mulighed. Og de arbejder meget med presse- og informationsarbejde, der hvor de er der. Hvis ikke de tager elever, så skal jo vide, at der er mulighed for at blive ansat som fotograf på sygehusene bagefter. Der er ansat fotografer både på Viborg Sygehus, Aalborg Sygehus, Vejle Sygehus og på Universitetshospitalet i Aarhus. Så altså, muligheden ligger altså også for arbejde de steder. Museerne. Her et eksempel fra Moskov, hvor man har noget rusten økse, man har fundet, som man arbejder med. Der er også fotografelever. Flyvevåbnet er nogle af dem, de har i øjeblikket 3 elever faktisk, som I kan se. Det er en af vores tidligere elever, der har fotograferet det her billede, som har bagsædecertifikat til F-16. De har 3 fotografer ude i Karup i øjeblikket. Aarhus Universitet har ansat fotografer til at dække deres interne. Det er jo en kæmpe arbejdsplads, så der er masser af aktivitet på det. De har deres egen fotoafdeling også. Og Nationalmuseet har Kongelig Bibliotek. Der er forskellige steder, der er mulighed for det. Det kan man så også blive. Endelig aviser og mediehuse. Vi har jo bygget en elev på Bornholms Tidende. Vi har haft andre steder i landet, også jysk-fynske medier og nordjyske medier. Så muligheden er der altså også for, at man kan komme ind og fotografere de steder der. Endelig, skolefotograferne, de søger fast, så de er altså også interesseret i at få elever tilknyttet. Boligfotograferne, som nævnt, det her det er en hjemmeside fra Diakrit, som vi har haft et samarbejde med. Et stort område. Og billedbehandleren,
det her det er en farvefotograf, der har taget det her billede, men det er så efterbehandlet, så det kunne lige godt have været en photoshopper, som havde optimeret det og lavet det ind. Det hedder billedbehandling, vi kan også kalde det en billedoptimator, en som gør billedet endnu bedre. Det er altså også photoshopperen, der gør det. Om optagelse sådan lige til sidst for at se, hvad gør jeg, hvis jeg nu er blevet fristet til at søge ind på det her sådan set, så søger jeg om optagelse senest den 25. oktober, enten på optagelse.dk, hvad vi foretrækker, men hvis det er en eller anden grund, er rigtig kikser og ikke fungerer, sådan, så tag direkte henvendelse til skolen, fordi så laver vi optagelsessamtale med jer den 18. og 19. november, og det har jo været med eller på Teams møder eller FaceTime, whatever, de sidste par gange, men vi vil gerne have fysiske møder, men vi tilbyder nok begge dele, hvis der er nogen, der har vanskelighed ved at komme langt. Men vi laver til samtaler med alle ansøgerne den 18. og 19. Og der har I mulighed for at præsentere jeres portfolio, det vil sige, altså det I kan. Sammensætte nogle billeder, sammensætte en lille portfolio med en 10, 12, 15 billeder, som I har taget, og husk på, at det er det dårligste billede, der bestemmer niveauet. Og hvis I ikke har så mange fotografier, men er skide skrappe til at tegne, sådan set, så tag nogle tegninger med. Det siger vi lige så gerne. Det vigtige er, at vi kan se, om I har boldøje, og fornemmer, om I er motiveret og klar til det. Og så får I besked inden den 1. december, og vi har altså 32 pladser at gøre godt med til start der til den 24. januar. Og så kan vi lige steppe nogle enkelte elevbilleder igennem, så I ligesom kan se sådan lidt om, hvad det er, de går og laver, når de er befærdige. Det er nogle de svendeprøvebilleder, som I ligesom kan se forskellige steder, så I fornemmer lidt om, hvad det er for et niveau, vi arbejder med. Og vi satser meget på, at billederne bliver lige så forskellige som de fotografelever, vi har. Og det eneste krav, vi har, det er, at de er kommunikative, og de er håndværksmæssigt og fagligt set rigtig, rigtig godt lavet, og siger det, de skal til den kundegruppe, som skal sige det. Vi har i hundredvis af den slags billeder, så I får ikke lejlighed sådan til at se så mange af dem, men jeg vil bare vise nogle af jer, sådan, som, hvor forskellige måtte være. Sonja arbejder som kunstfotograf i Sverige, og det er et lille selvportræt af hende med ballon. Og Jannik fotograferet i Sydafrika. Sådan kunne det blive ved. Vi har også en enkelt morsomme nogen med kattedame fra Esbjerg og så videre, og mode og fashion og regnvejr og farlige ting, og Holger blev fundet, og aber i Vejle og mode. Alt sammen, bare for, ligesom for at sige, det er lige så forskelligt som I er. Vi vil bare hjælpe jer til at kunne lave det på den mest perfekte måde, så teknikken aldrig kommer til at støve vejen for, at I laver de billeder, som I gerne vil. Så med alle disse ord vil jeg bare sige tak, fordi I så med så langt, hvad jeg håber, I gjorde. Og skulle der være noget, som I synes, I ikke har fået svar på, sådan set, så ring endelig bare til skolen, til os. I kan finde vores telefonnummer og vores mailadresse på vores hjemmeside. Og tøv ikke med det. Vi elsker at svare på det, og vi elsker også at vise skolen frem, så hvis I har lyst til at komme og se den, fordi I ikke kunne være her til informationsmødet, så ring og lav en aftale. Vi er stolte af skolen, og vi vil gerne vise den frem til jer. Håber vi ses. Håber I får lyst til det. Tak for nu.